Ved du, hvor der er nogen? Nej, du dør nu. Nej, jeg gør Lol. ikke. Jeg står foran dig, Lars. Ja, det er med vilje, jeg ikke skyder ham. Det er vildt. Du har 5 minutter troller med. Jeg skyder ham. Seriøst? Oj. Jamen, er han for... Hvem er jeg? Hvem er hvem? Det er mig, der står og skyder på ham. Han er altså bare fucking langsom, han er. Han er seriøst på shrooms eller sådan noget. Dø. Og så, douchebag. Hey, fuck. Jeg løber ind i ham hele tiden. Fuck, jeg så fed. Så kommer jeg, you underestimate the power of the dark side. Hello. Double troll. Hello. Hey, slap af, mand. Jeg gør mig sådan, at han ikke kan skyde det over.